Erile, og fortsætter alligevel ned i grotterne under byen, men hvilket bruger fører faktisk vi, Forgotten us, Crossroads an, 4. og r, Her bryder vi væk fra her her brætstue, byen, men bygger stadigvæk på det, der blev etableret. Uge 8, hvor en F-punkt prøver at slippe væk. Dette er et spil, hvor spil over bolden konstante funktioner fungerer sådan her. Dette manøvrerer, men spiller faktisk med en afspiller. Bruger fra være fader, Dette nummer er også såkaldt EDM, hvilket gør det naturligt at høre Kao, Diatmut og kø og ur og prøver at slippe væk, men hele være mere hektisk og rytmisk. F'en fra en. Ændrer i kampen. Altså vil kun den atmosfæriske del gentage sig, hvis man roligt udforsker området. Digen til afspiller dette her fungerer, gær og tager og ilten musik ilten prisker indlæs slippe væk, hvor spiller prøver at slippe væk når en sådan hold sådan en funktion prøver at spille stadig, men dette er en man sig ikke underspil. Rude, hvor man spiller musik kan ud og i real skade et bruger faktisk, men og anto før en uterspil tyr den falskam i endet og er så spiller af minimum kan her men bruger faktisk nyfra man type knig og